Hej så, velkommen til den her video. Hvis I følger med på min Facebook-blog, så har I sikkert læst, at jeg er i praktik lige nu og på VM Horses. Og det skal være hele ugen, og jeg kom faktisk i går. Og så har jeg bare lige sovet her, og nu, så har jeg også været i gang hele dagen i dag. Og nu der er klokken cirka 7, tror jeg, hvis den var, eller sådan noget. Eller mere, jeg ved faktisk ikke. Deromkring. Og lige nu, der er jeg ved at skrive Louis af, og jeg har lige været at ride på ham. Men jeg har bare lige tænkt mig, at jeg vil lave sådan her de næste par dage. Faktisk lige alle de dage, jeg er heroppe, der vil jeg lave sådan en dagbog-ting noget ud til jer. Hvor de så kommer op her hver aften. Og så kan I jo så komme og se, hvordan min dag har været og sådan noget. Så jeg er her på YouTube, I også kan følge med. Hvis nu I ikke følger min sociale, eller min Facebook, og min Snapchat, og min Instagram. Og inde på min Snapchat, der laver jeg også en lille vlog, noget ting, noget herfra. Altså, det er bare en lille en, hvor sådan lige siger, at lige sker sådan lidt en gang imellem, men det er ikke sådan, det er ikke en hel vlog, men ja. Men lad os bare komme i gang med, hvad jeg har lavet i dag. Og først og fremmest, så stod jeg op klokken 7. Og jeg kunne bare ikke sove klokken 6, og jeg har stort set ikke kunne sove hele natten, fordi jeg nok har været så spændt. Jeg har vågnet 100 gange i nat, og det var virkelig træls. Men jep, så har jeg bare sådan, så har vi ordnet hestene, sådan lige givet dem vap og, nej, halm og sådan lidt. Og så har jeg stort set bare hele dagen bare sadlet op og, ja, sadlet af. Og så har jeg trukket nogle heste, og så har jeg filmet ind til nogle salgsvideoer og sådan lidt. Og så har jeg givet en hel masse hestedækner på. Det er stort set sådan det, jeg har lavet i dag, fordi at vi kommer ikke til at ride i dag ud over én person, fordi der skulle laves alle de salgsvideoer. Og det er hende, der rider i alle salgsvideoerne, så det var hende, der kom til at ride alle de heste i dag. Så vi skulle bare sadle dem op for hende, og så skulle hun ride. Men jep, det er faktisk bare lige sådan lige, hvad der er sket her i dag. Og nu der vil jeg bare lige sidde Louis af, og så vi har nok også gået i bad i dag. Men ja. Og så vil jeg bare chille lidt og få noget aftensmad, fordi jeg har ikke fået aftensmad endnu. Og jeg selv har mad, og jeg skal have stikflæsk i dag. Det er bare min livret stikflæsk. Og så med pommes frites til. Ja, det bliver bare lækkert. Men det er sådan lige, hvad der kommer til at ske i dag. Og så vil jeg lige have redigeret den her video, så den kan komme op på YouTube her i aften. Men jeps, vi ses faktisk bare i dagbog nummer 2 i morgen. Og den bliver nok ikke lige filmet på historik. Det var lige i dag, den gjorde det. Fordi jeg tænkte, det kunne være lidt hyggeligt. En lille hest, han er så nuttet. Jep, men i dag, der var jeg ude at ride der, og har jeg sprunget en lille bitte smule, fordi han havde så meget energi. Og jeg sprang de der to springe. Okay, jeg kan ikke finde ud af det, der lå der. Men jeg sprang de to spring, fordi han havde så sygt meget energi. Og det var bare godt, og han var mega sød. Så yep. Vi ses faktisk bare i morgen. Og husk at følge alle mine sociale medier, som altid står nede i beskrivelsesboksen. Udover mine egne sociale medier, så tænker jeg, at jeg også lige vil smide et link til JM Horses både internetside og Facebookside. Så yep, vi ses faktisk bare i dagbog nummer 2, som kommer ud i morgen. Så yep, hej hej, ses i morgen.